Hej, jeg hedder Emma. Og jeg hedder Cecilie. Og jeg hedder Henriette. Og vi er deltidsorganiser i HK Handel Nordjylland. Som deltidsorganiser i HK Handel Nordjylland, så går vi ud og besøger de ansatte i butikkerne og tager en snak med dem om, hvordan de har det på deres arbejdsplads. Det kan både være, hvor de har det, hvordan de synes, det fungerer rigtig godt, og hvis de har nogle problemer. Det kan både være nogle store problemer og nogle små problemer. Problemer med det psykiske arbejdsmiljø, som vi går ind og rigtig gerne vil prøve at hjælpe dem med. Og den måde, vi hjælper dem, det er ved, at vi prøver at skabe sådan et fællesskab på arbejdspladsen, fordi at, det, vi har fundet ud af, det er, at når de står sammen, de ansatte, om de her problemer, så bliver de så typisk meget nemmere at løse det, fordi så har man lidt en større stemme. Det er typisk, så har vi ikke nogen aftale, så går vi bare over i ved Moda, eller i Vila, eller i Pieces, eller hvad det nu end måtte være, jamen så går vi over, og så tager vi fat i den medarbejder, der nu har tid til os. Mm. Og så den vej igennem, jamen så prøver vi at tage en dialog med den her ansatte omkring, hvad det der fylder lige præcis for den her person. Og så tager vi tit sådan, at vi tager en butik ad gangen, for eksempel. Lad os sige, at vi er i gang med Vomoda. Jamen så sørger vi for, at de deltidsorganisatorer, der er i gang rundt omkring i landet, er i gang med de samme, så vi kan se, om de her problemer er gældende. Bare i Nordjylland, eller om det er landsgældende. Så vi på den måde kan se, hvor meget vi skal gå ud af den her sag, som vi kalder det. Og så når vi så taler med dem, så prøver vi jo så altså ikke kun at tale med den enkelte medarbejder, men at tale med dem alle sammen, fordi det handler også lidt om at finde ud af, om de her problemer er noget, som de alle sammen oplever, eller om det kun er den enkelte, og hvordan vi sådan ligesom skal gribe det an for at komme videre med problemerne, få dem løst for dem. Som deltidsorganisator, så er der selvfølgelig nogle egenskaber, der er vigtige for, at man passer ind i rollen og ind i det her arbejde. Sådan fagligt, så er det rigtig vigtigt, at man har nogle gode lytteegenskaber, at man er rigtig god til at lytte til de ansatte, når man kommer ud, og finde ud af, jamen, hvad er det egentlig, de prøver at fortælle os her. Og samtidig så er det også rigtig vigtigt, at vi er gode til at formulere os, og vi er gode til at tilpasse vores sprog til dem, vi står og snakker med. Det kan være meget grænseoverskridende. De første mange gange, man skal ud og besøge nogle butikker og tale med nogle mennesker, du aldrig har talt med før, og spørge dem ind til deres problemer og sådan. Men man skal bare også vide, at man får rigtig god træning i det. Vi er på forskellige kurser i løbet af året, hvor vi også møder de andre deltidsorganisere og ligesom sparer med dem og hører, hvordan at de takler nogle problemer, de har været ude for osv. Vi kan godt komme ud til nogle ansatte, som faktisk er rigtig berørt af den her situation. Og så er det bare rigtig rart det der med så at kunne komme tilbage på kontoret og ligesom sige, jamen i dag der oplevede jeg noget, som faktisk var rigtig hårdt. Hvordan kommer vi videre herfra, eller hvordan hjælper vi bedst muligt de her ansatte med at få det bedre? Mm. Og så sådan en hverdag som deltidsorganiser, det er typisk, at vi faktisk er meget selvstændige. Mm. Vi arbejder rigtig meget alene, altså selvom vi har vores team, som vi sparer med og arbejder sammen med, så er der ikke nogen, der står og puster os ned i nakken og fortæller os, hvordan vi skal gøre. Altså, det er meget sådan frihed under ansvar. Og det skal man selvfølgelig også være god til, at man skal kunne tage det her ansvar selv, så man får overholdt sine aftaler og er forpligtet over for sine kollegaer og dem, man møder, altså de ansatte. Og sådan. Det er rigtig vigtigt. Hvis man har den her selvdisciplin, jamen, så får man også et studiejob, hvor man udvikler sig rigtig, rigtig meget. Mm-hmm. Og at man forstår at planlægge de arbejdsopgaver, man nu har, jamen, så kan man også få en rigtig god ting ud af det. Mm.